Og tråd på her. Og der er de banket den tråd i. Flere end seks gange har Mogens Hansen fået stjålet sine brevduer fra sine buer uden for Åsum. Det er sgu svært. Det er ikke nok med det. Altså, selvfølgelig er mange penge hver eneste gang, vi skal hjælpe, når vi skal reparere det ene eller andet. Der. Men det er den tid, det tager for at opdrage du. Senest blev to unger, 405 hanner, taget fra buret, hvor der nu er blevet sat gitter op. Og så er der kameraer her, men som du kan se, så er de oversprættet. De har fået noget lak, eller de har spraymelding. Og så er de gået ind og brækket ind, og så er de ødelagt vores harddisk den der, så vi ikke kunne se, hvem det var, der kom. Jeg har vel 46, aldrig alt tilbage nu. Mogens Hansen ved ikke, hvem der har taget dem, men han har en teori om, at det er duekendere, som er gået direkte efter duepar og unger. Det er nok til at avle vir på, det vil jeg tro. Men ungerne, det forstår jeg ikke rigtigt der, fordi de var ikke store, de er ikke for rigtig fjerde, eller de er ikke for fjerde, så vidste jeg. Når han tror, at det er duekender, der står bag, så skyldes det, at det lige kræver noget at kende forskel på kønnene. Det her, det er en han. Den er mere, sådan mere grov i det. Den her, den er mere smalt og mere fin i det. Kan du se det? Tja, måske ikke helt, men det er der så andre, der åbenbart kan. Siden det seneste indbrud er en af duerne vendt tilbage, så lidt happy ending er der da i historien. Den kom her, så satte den over i volieren derovre. Enten har de sluppet den, eller er den smuttet fra dem. En af de der. Det er konklusionen på det, det er ikke andet.